Trafikken på kanalerne er et virvar af forskellige bådtyper, og i det daglige spiller motorbåde, vandtaxier, lastpramme og vandspårvogne en større rolle end gondolerne. De forskellige bådtyper klarer alle de opgaver, der i andre byer varetages af taxier, busser, lastvogne, varevogne og håndværkerbiler. Men for os turister er det naturligvis gondolerne, der er det romantiske symbol på livet på kanalerne i Venedig. For tiden findes der omkring 400 gondoler, hvoraf 200-300 er i aktiv tjeneste. I 16- og 1700-tallet var der mellem 8 og 10.000, som havde samme funktion som vore dages personbiler og limousiner. Gondolernes historie går mange hundrede år tilbage. I gamle dage var gondolerne kortere, bredere, lavere og symmetriske som andre både. Mange gondoler havde en lukket kabine, fælse, hvor de rige kunne gemme sig for pøblens nysgerrige blikke. Den moderne gondol er længere, smallere og med højt løftet forstavn og agterstavn, så den lettere kan dreje eller sejle sidelæns. De små kabiner er fjernet af hensyn til turisterne. I forenden sidder Il Ferro, jernet, der skal give modvægt til gondolieren. De seks metalpinde har symbolsk betydning. Alle gondoler er sorte. Det skyldes et dekret fra 1609, som forbød alle andre farver. Men det gælder om at lokke kunderne til, og derfor gøres der meget ud af udsmykning. Gondolen bliver altid roet i højre side. For bedre at holde retningen har den en speciel asymmetrisk form, nærmest som en banan. Åren hviler i en udskåret forkula af træ. Åren bevæges bagud og drejes derefter for at fungere som roer. Gondolens skæve form gør det lettere at holde retningen. Selvom det ser klodset og ikke særlig effektivt ud, kan gondolen manøvrere i de snævre kanaler, hvor en almindelig robåd ville få problemer. Den specielle metode bruges også af medlemmerne af Venedigs roklubber, som træner på kanalerne i deres klubdragter. Det er dejligt, men også dyrt at tage en kanaltur i gondol. Men har man ikke råd, kan man finde en billigere løsning i souvenirbutikken. God tur.